Alle sammen. Hey. Og vi har... Hallo, Vi har Lukas med, og Astrologic. Ja, og vi har failet for groft. Vi havde optaget, vi var ude og samle alt det her, men fordi Magnus failede så fucking groft med, at han havde glemt at trykke på knappen. Nej, vi har jo glemt at sige, men nej, jeg havde startet optagningen, men det er på grund af, at jeg har ikke så meget plads på mit C-drev, så derfor stopper den automatisk med at optage, fordi det kan mere plads. Ja, men det burde du ligesom kunne mærke, når du stopper optagningen. For jeg kørte fucking godt. Ja, det var fordi du bruger det på din SSD. Ja. Men desværre der er ikke så meget plads på en SSD mere. Nej, men vi skal fandme have fundet noget mad. Ja, og vi skal lige give introen igen. Hey, vi har faktisk ikke engang fortalt, at vi spiller Tekkit. Vi spiller Tekkit, og der er link til folks kanaler i beskrivelsen. Ja, bortset fra mig, der ikke har en. Ja. Og til Lukas' nye. Han er en fucking nøj for helvede også på den nye kanal, fuck. Jeg glemmer alt om, at jeg har en ny kanal, fordi det er jeg ikke vant til. Det har du faktisk ikke engang. Jeg fandt jern. Ikke lige nu, for jeg aner ikke, hvad den hedder. Der var til nu. Jeg aner ikke, hvad den hedder. Men der er jo link til hans kanal, ellers så kommer det, når han har lavet kanalen. Ja, fordi at jeg har bare taget den beslutning, at jeg gider ikke have gaming på min kanal, så længe at det ikke... Hold nu kæft, Lukas, dit sprog. Så længe er det ikke. Ja, nemlig. Magnus, vi er på vej ind i snowbiome. Ja, men lad os nu bare gå igennem den for helvede facts. Okay, og jeg har styr på tiden så nogenlunde. Ja, okay, det har jeg også. Jeg regner med at holde de her episoder på omkring 10-15 minutter max. Max 15 minutter. Ja, max, fordi at... Max... Hver gang jeg siger Max, så tænker jeg på din ven Max. Der er gris. Nej. Altså, jeg vil dø, så det er meget godt. Men også ved at blive nat, det er bare dejligt. Hvad fuck, findes der frøer i det her? Nej. Jeg synes bare, jeg hørte en frø. Det er sådan en krok. Okay, jeg har lyd på, godt nok. Din fede faggot. Har du et svær? Hvorfor? Lag. Nej. Jo, lag. Jeg har ikke noget kød. Jeg vil dø. Lag on the server. Du er lag on the server. Inden vi optog, fordi vi havde problemer, så skaffede vi en masse ting også, eller algio. Wow, lag, ja. Yes. Ja, og jeg har ikke lyst til det overhovedet. Nej, men det kan de jo egentlig ikke vide, eller... Nej, det kan de ikke, men de må stole på os, og hvis de ikke står på os, så er de nogle fede facts. Hvor fanden er I? Okay, der er en vulkan lige herovre. Og hvor fuck er I henne? Ja, men vi skal tilbage igen, for jeg fandt emerald derhen jo. Det var ikke emerald, det er uranium. For fanden. Nej, det var fucking grønt. Ja, og det var uranium. Hvad så? Det var... Oh shit. Fucker helt op. Du aner ikke, hvordan... Hvor er I henne? Shit. Fuck, det lægger her. Hvor er I henne? Sådan der. Sid fast. Jeg sidder så fast. Jamen, hvor er I henne? Hvad fanden er det for noget bøsselort der? Hvad fanden... er det dig, det er dig, der siger... Det er dig, der har godt net, hva'? Hvad fuck siger der? Nå, det er på grund af, at jeg bruger høj ydeevne. Sådan her. Sådan her. Okay, så kører vi. Altså, jeg... 2 sekunder. Ja, jeg optager stadig. Ja, jeg skal bare lige prøve at logge ud og ind. Ja, men jeg står i et sted fyldt med creepers og skeletter og... Sådan. Så kører vi sgu igen. Det var bare lige... Jeg skal bare lige logge ud og ind. Ja, men hjælp mig please. Hvor er I? Jeg skulle også lige logge ud, jeg sad fast. Hvor er I? Jamen please. Hvor fanden er I? Jeg har ikke noget liv tilbage. Har du ikke? Fuck, der er edderkopper, jeg har ikke noget sværere, så det er bare perfekt. Jamen jeg har ingenting overhovedet, altså jeg bliver... Nej. Prøv lige hurtigt at lave et svær, for jeg er helt færdig her. Jeg TP'er lige. TP'er mig? Jeg havde et svær, jeg kom til at ramme dig, Magnus. TV Master, Fatman 1990, Master, Logic, sådan. Kæft, men man må ikke TP. Ej, det må man sgu godt. Ja, fordi vi aner ikke, hvor vi er. Har du min ting, Alex? Ja. Tak. Wow, jeg bokker. TP, det synes jeg skulle i orden. For satan. Jeg bokker op. Nu logger lige ud af ind. For satan. Det gør vel ikke noget, de kan se i penge, vel? Nej. Hvad fanden er det, vi står oveni? Det kræver også Hamashi, så det... Nej, men nu tænker jeg, det er dosser. Ja, fuck it. Jeg håber ikke, jeg har nogen af dem. Hvem fanden gider bruge sin tid på det, der dig? Altså, ærligt talt. Der er mange, der gider det. Men så har de der heller ikke noget liv. Satan, hvad fanden? Det er dosser harke. Hjælp. Jeg kan ikke... Fuck, der ligger meget shit her. Seriøst. Vi må lige lave et lille hus, Magnus. Er det Lukas' ting, det der? Nej, jeg står lige ved siden af din fat. Det er min. Ja, TP til mig.
Nej, Yep. jeg ved. Der er masser af ting her. Der er masser af guf. Grunden til, at du TP'er til mig, det er fordi, at fordi mit navn er kortere. Også det. Eller, kom herhen, på grund af, at der er masser af fugle og det. Nej, det er sgu da ikke fugle. Det er kyllinger for fanden. For Ja, helvede, røv. din... Og hvorfor kan jeg ikke samle det op? Fordi du er en sekt. Fordi jeg allerede har samlet op, det er bare dit Minecraft, der lægger. Ja, jeg gør lige sådan her. Oh god. Sådan der. Men hør lige, kan vi ikke lige lave et lille shelter eller noget? Skal vi ikke sove? Ja, vi skal Jo, fucking det skal vi. Ja, nu. For jeg dør. Jeg har 2 hjerter, og ikke noget... Ja, vi graver os ned eller et eller andet. Bare lige så jeg ved det, så er vi midt i en vulkan lige nu. Hvad fuck er en vulkan? Det sorte der, den vulkan, der er en bakke et eller andet sted, og så... Her, skal vi lige grave os ned? Jeg har smidt en seng allerede. Gif. Jeg har taget den. Men de graver os lige hernede. Okay. Altså, lad mig lige Nogen der har nogle fakler. overhovedet lade være med at slå hinanden. Ej, seriøst, og vi er alle sammen hernede. Sådan der. Okay, bare lige grav ud. Der skal bare være plads til 3 i sengen. Sådan der. Jeg kan ikke se den, fuck. Og Og så skruer de den lys op. mit brightness er helt op, så... Shit. Er der nogen, der har tid på noget som helst? Hvad? Er der nogen, der har tid på noget som helst? Ja, cirka. Ja, okay, men det gider jeg ikke snakke mere om. Det er sådan lidt fakt. Så nu for helvede, Hold ikke? kæft, det er så lang Ja, ja. tid. Jeg skulle lige finde plads. Ja, og nu kan jeg ikke se en skid. Nogen der har det svært. Ja, jeg har det svært. Må jeg få et? Nej. jeg skal selv bruge den. Altså, jeg dør. Jeg laver lige et, Magnus. Stok. Lol, jeg har bedrock. Det får man åbenbart det der. Det er Det er ikke ikke bedrock for helvede. Magnus, altså den texture pack du har, hvad fucker det alting op, eller? Lol, det ligner bedrock, men det er cobblestone, står der. What? Nej, det skulle helt... det er basalt cobblestone. Hvad er det ved den der fucking creeper? Lol, kan man ikke springe igennem det her? Nej. Her, Magnus. Kan man ikke springe igennem det her, Alex? Okay. Jeg ved det ikke. Jeg Nej, det kan har ikke man. prøvet det særlig meget. Men hør da. Her ved. Hallo, kan vi ikke lige lave en ovn? Jeg skal lige have noget mad. Okay, hvor fuck blev mit svær lige af? Ja, det gætter mig. Nej, men jeg havde 2. Jeg lavede et til dig også. Logic. Vi er fucking midt på en vulkan, er I ikke godt klar over det? Jamen, skal vi ikke have noget mad? Det sagde jeg jo lige før. Er der lava her oppe i toppen? Ja, for satan. Ja, der er lava oppe i toppen. Lol, fucking fæsende vulkan, mand. Ja, jeg ved det. Hold kæft, hvor er det ringe. Hold kæft, hvor det ringe. Kunne det se? Fuck, det er fæsen. Lad mig lige se. Jeg skal lige op se. Hold kæft, det er fæsende, mand. Og Hold der er da en svær. kæft. Altså, jeg dør jo at være tæt på det der. Hold da kæft. Og kom, vi smutter hernede af. Jeg kan godt lide, du sådan dækker det af, for vi ikke falder ned i. Bare sådan lidt. Nej, det var bare fordi jeg havde min Det gode gør af. ikke sådan. Jeg havde meget at sige det. Alt, du Jeg skulle lige sige, det var virkelig svært at ramme. gå lige ned i noget vand for helvede. Ja. Jeg røg max ned på et halvt liv. Tror jeg. Tror du? LOL! Det plejer at være kraftigt med, ikke? Ja, men jeg tog lige Så dit tænk det XP. til mig. Jeg kan godt lide, at vi lige begyndte, at vi bare døde alle sammen 100 gange. Eller, Logic han har ikke været død endnu, han? Jo. Har jeg overhovedet været død? Hvad med, at vi lige får bosat os et eller andet sted? Ja, det er fint. Lige får styr på tingene. Skal vi gøre det derovre? Det ser ret epic ud. Jamen, vi skal fucking ikke have sådan en snowbiome her, det hader jeg. Nej, men det er heller ikke en snowbiome derovre. Hvad fanden er de render distance på? Ja, den er sutter lige Nå, jeg er lige hernede. Der. Ja, nemlig. Hvad sker der, Logic? Hvad nu? Mister du liv eller sådan? Nej, det var bare fordi jeg Herovre, fandt det er ret oversmod, vi skal bare herover. Peace. Nej, jeg brugte lige mine bones. Sådan der. Vi skulle lige i gang med det her ticket. Magnus, hvor er du henne? Jeg er på vej herhen af. Altså, jeg... Shit. Nå, der er du. Der, Ja, jeg vi er har på jo... Magnus. Sugar canes. Hvor fanden er jeg på vej hen? Det ved jeg ikke, jeg følger bare efter dig. Nej, det er herovre. Jeg troede lige, det var et skelet, der stod foran mig, så er jeg allerede færdig. Men her i sommerferien, hold kæft. Sommerferien. Efterårsferien, der skal jeg måske hjem til Magnus. Eller så skal Magnus hjem til Ja. mig. Vi skal. Ja, vi skal. Der er ikke noget der. Ikke engang hvis min mor dør, altså jeg er lidt ligeglad. Og skal vi livestream? Skriv ja eller nej, men det er lige meget, for vi livestreamer alligevel. Men skal vi ikke bosætte os lige her? Det bliver nice. Lige her. Ja, det er fint. Ej, I kan nok ikke slippe på en livestream. Det kan I sgu nok ikke. Nej, ikke med dig. Du er livestream hele tiden. Du er sindssyg. Kelly. Jeg elsker også livestream. Det er fucking... Jeg laver lige huset herovre lige et eller andet sted. Hey, vent lige. Det skal være her. Ja, okay, det er fint. Jeg har lige en masse kul, er det ikke i orden? Ja, det er fint. Men er der nogen, der har noget sten? Jeg har kun 2 stykker. Ja, okay, så har jeg lige noget her for helvede.
Jeg kan ikke bruge 2 stykker til en skid. Jeg kan ikke engang lave en pickaxe. Jeg kan lave en hov. Selvfølgelig har man 2 sten. For helvede. Er I dumme eller hvad? Er I helt lumper? Jeg tog klunker eller hvad? Klunker. Nej. Det var mand. Hold nu kæft. Nej. En kylling. Og dø. Der er kylling. Dø. Ja. Hvor meget kylling har du lige, Marta? 10. 10. Kan jeg ikke lige kalde dig dit rigtige navn i stedet for jeg... Jo, det Hvad hedder jeg skulle lige til at sige det faktisk. Jeg hedder Alex. Okay, jeg havde lige glemt, hvad du hed. Og det er ikke Der er meget en forkortelse af Alexander. Nej. Nej, men grunden til, at jeg ikke lige vidste, hvad du hed, det er fordi... Det her ikke første gang, vi snakker sammen. Det ved jeg ikke. Det tror jeg da. Er det ikke? Smid din kylling i ovnen. Og kæft, der er meget kul her. Der var fucking 40 i den stack. Hold det kæft. Det var da alligevel et bad størk. Men skal vi ikke stoppe første afsnit her, og så bygger vi i næste afsnit, så bygger vi huset? Jo. Så ja. Moin. Moin. Moin.